denne video vil jeg gennemgå modulet emner. Efter vi er logget på, så finder vi emner under administration og indstillinger. Modulet ligger her. Emner er det, der styrer de emner, som man kan leje ud på jeres portal. Det vil sige i det her tilfælde huset, vi ser her, hus 2 i Asserbro. Det er her, man kan regulere de billeder, der er, skrive den tekst, man kan se her, tilføje tekst og i øvrigt tilføje ikoner, tilføje billeder, praktiske oplysninger, faneblad om området. Man kan også tilføje nye faneblade osv. Så det er inde under emner, at man ligesom styrer al den information, som er knyttet til et emne. Hvis vi går ind under emner, så kan vi se heroppe i toppen, at det her emne, det er til at starte med, det er aktivt, og det vises i kataloget og i oversigten. Det vil sige, at emnet vises i kataloget og i oversigten, som i det her tilfælde hedder katalog og kalender. Så er der titlen på emnets navn, og så er der hernede, at den er sat som typen feriebolig, og det kommer vi tilbage på i en anden video. Så er der en række indstillinger, som kommer hernede af. De fleste af dem relaterer sig til noget opsætning i forbindelse med kontrakter osv. Det vil vi alle sammen gennemgå i en anden video. Men når vi kommer lidt længere ned, så noget af det, vi vil kigge på i den her video, det er blandt andet, hvordan vi får rettet billederne. Der ligger der en knap her. Her kan man trykke redigere, og så kommer man ind i et modul her, hvor man ligesom kan tilføje de billeder, vi så på emnet. Hvis man ønsker at tilføje et billede, så gør man det meget simpelt ved at enten hente det fra filhåndtering, det vil sige, har man allerede importeret billedet, så kan man tilføje det til emnet. Ønsker man at ændre på rækkefølgen af emnet, så kan man enten trække i emnet og rette dens sortering. Så kan vi se, så ændres sorteringen i forhold til de tal, der står heroppe i højre hjørne. Hvis man ønsker at hente et billede fra sit C-drev, så kan man trykke her på vælg fil, og så kan man så vælge et billede fra en C-drev og uploade det på knappen her, upload nyt billede. Igen ønsker man at det skal have en anden placering, så kan man gøre det let ved at vælge placering og trykke gem sortering. Trykker vi lige tilbage. Noget andet, der er interessant at kende til her på det her kursus, det er blandt andet den adresse, som er knyttet til emnet. Den fungerer på den måde, at man indtaster adressen her, og så beder man Google om at validere den, så man får placeret adressens geolokation korrekt. Længere nede, så kan vi se, at vi her under beskrivelse katalog, der kan vi rette i den beskrivelse, vi så ude under informationen og ude i kataloget på emnet. Det fungerer meget simpelt, med at man sådan set bare kan skrive, hvad man har lyst til her, ved at klikke sig ind i emnet og så skrive. Man kan også, hvis man ønskede noget skulle for eksempel være fremhævet, bruge de her Word-lignende funktioner, hvor man kan for eksempel gøre noget fed, eller man kunne gøre det kursiv, hvis man ønskede det. Man kan også indsætte billeder og sidestille det osv. Længere nede, der har vi nogle flere oplysninger, blandt andet praktiske informationer. Det var det faneblad, vi så over under information. Så har vi nogle yderligere muligheder, man kan aktivere. Hver gang man aktiverer sådan en sektion her, så får man et nyt faneblad over under information. Blandt andet her har vi aktiveret området. Der kan man skrive noget om området. Kører man længere ned, så har vi vores ikoner. Det var de ikoner, vi så over under kataloget. Hvis man for eksempel ønskede at sige, at der er rygning forbudt, jamen så kan man indskrive det her i feltet. Og når man har lavet sine rettelser og synes, at det er fint, så skal man huske at trykke gem eller OK. Og derefter vil vi kunne se både under kalenderen og under kataloget, at vi her nu har fået tilføjet rygning forbudt, og
vi kan se herover, det var de faneblade, vi så med de flueben ud for de sektioner, hvor man kunne skrive sin egen tekst. Så i bund og grund, så emner er der, hvor man ligesom retter de ting, som man ønsker at skulle visualisere over for lejeren, der skal lege ens emne.